Super Jan, Ghost Notes, Bumpe Beats, Dope Flows. Jeg er en fejnsmaker, ikke en drukmos. Skål Notes, lad os starte. Torben skrev og spurgte, om jeg havde fredagsbars. Hvor her bevares, jeg har så mange, jeg kan give om en sang om dagen, til vi har bemandet Mars. Eller Jacob Ellemann Jens ned og blandte fars. Hvis det skal forklares, så er jeg Super Jan. Din fars idol fra den gamle skole, Google-manden. Google Fakta, posten, takter, toner, Wu-Tang-klan. Køl i karakon, køl i gramofon og pulejam. Aarhus took a boys in the hood og hus the man. Jeg er umoderne blandt de unge, men en superstjerne for boom-bap-fans, der vil have de tunge bumpe beats og player rap, ikke alt det dumme. Hvad de glorificerende pjat, de bumper deres med hvert sekund. Bare Ghost Notes skal ikke sammenlignes med noget tåbeligt andet shit. Andet en triple stik, kartoffel, båd, Janne Finn. Særligt hvis vi snakker godt fedt, granat, mals, brød, rød, kål, salat, hvis ikke. Er vi jul i alt andet pis? Ja, jeg kunne snakke, jeg meget mad, fordi jeg sulten, og I stiller ikke med sult med marmelade. Fra et selskab, der vil sælge alt, der gør suaktionær glade. Og swag sammen med boss rap fra en udulig narkorede. Hvad?